Hej kære elever. Hej kære elever. Nu er vi jo i gang med det her novelleforløb, hvor vi beskæftiger os med novellen Jakken. Og nu på onsdag er det faktisk jeres tur til at skrive og meddigte. Nu skal vi lige fortælle lidt om, hvad den opgave den går ud på. I skal altså meddigte på Jakken. Og opgaven handler om, at vi i lektionen på onsdag skal arbejde med at meddigte, og det kender I jo godt, for det har vi prøvet før. Med den her opgave, så skal I arbejde 2 og 2. Ja, og vi tænker, at vi går ind og kigger på nogle ting, eller vi skal gå ind og kigge på nogle ting i Jakken her, og der har vi simpelthen stillet nogle spørgsmål til jer, for at gøre det lidt nemmere, finde ud af, hvad der er, I skal meddigte på. Og der har vi tænkt, at I kunne gøre det, at de spørgsmål, vi har stillet jer, at der kan I meddigte på, hvem er jeg-personen, og hvor gammel er han, hvor bor han, hvem er hans forældre, og hvilket socialt miljø kommer han fra, og hvem er det du, som jeg-personen taler til i Jakken, og også, hvordan mener I novellen den ender, og det er altså det, I skal meddigte på. Og I kan gøre det på den måde, at I tager alle spørgsmålene, eller I tager så mange, som I nu har lyst til, i forhold til, ligesom, hvad I synes, der er nemt og svært i Jakken, og hvad der ligesom interesserer jer i forhold til det. Og så hjælper vi jo selvfølgelig undervejs, det er klart. Ja, det er rigtigt. Og hvad skal det her så ende med? Det skal ende med, at når I så har meddigtet på nogle af de her 3 punkter, eller dem alle sammen, hvad I nu beslutter jer for, så skal I formidle og begrunde jeres meddigtning i et screencast. Og screencast har vi jo også arbejdet med før. Screencastet og jeres begrundelser skal I lægge op i jeres bloglog. Og det er det, vi skal gå i gang med på onsdag, og vi glæder os helt vildt meget til det her. Og vi ved også, at det bliver vildt skægt at komme i gang med at prøve at meddigte igen på den her novelle. Vi glæder os til at se jer. Glæder os til at se jer. Ja. Hej! Hej hej!